Jeg har i 20 år været ude og holde en del foredrag om mennesker og hvordan vi kommunikerer. Og det spørgsmål, jeg godt kan lide at starte med, det er at spørge folk, hvordan vi tænker. Hvordan vi egentlig skaber tanker, og hvordan vi kan huske, hvad der skete i går i forhold til, hvad der sker i morgen. Og det sjove ved det er, at som regel så er der ikke rigtig nogen, der kan svare på spørgsmål, medmindre der er nogen, der har fortalt dem det. Det, der foregår inde i vores hoved, er så ubevidst. Vi tænker omkring 90.000 tanker om dagen. Og det er de færreste mennesker, der er opmærksomme på, hvad der foregår. Og i dag, hvor mange mennesker er stresset, så er det faktisk en god idé at finde ud af, hvad det er, der foregår inde i hovedet. Fordi stress foregår i vores tanker. Så spørgsmålet er, hvordan du skaber en tanke. Prøv et øjeblik at vende opmærksomheden indad og læg mærke til, hvad sker der inde i dit hoved, når du tænker. Hvordan ved du, at du tænker på noget, der skete i går? Hvad er det, der foregår inde i hovedet? Og som sagt, når jeg har stillet det spørgsmål, så er der mange mennesker, og det er i alle samfundslag. De fleste af dem sidder og ser sådan lidt foran ned i tæppet og vil helst ikke møde mit blik, fordi de kan ikke svare på det. Og det føles lidt dumt for mange mennesker, fordi vi tænker jo hele tiden. Svaret er faktisk ganske simpelt, fordi det vi gør, er, at vi filmer vores verden. Og vores tanker består af det, vores sanser lægger ind. Og det vil sige, at der ligger billeder, der ligger film, der ligger nogle lydspor. Vi snakker med os selv, og afhængigt af, hvad det er for nogle film, vi sætter på inde midt inde i vores hoved, så er der nogle følelser. Hvis jeg for eksempel sætter en film på, om at der var en, der overfusede mig forleden dag, så føler jeg mig dårligt tilpas. Hvis jeg sætter en film på inde i hovedet om, at jeg var på ferie, og vi havde nogle fantastiske oplevelser, så føler jeg mig godt tilpas. Men så længe det kører fuldstændig ubevidst, så har vi jo ikke meget kontrol og magt over, hvordan vi har det. Det vil vi gøre i de her klip, er at lære jer om, hvordan vores sind er struktureret, hvordan vi tænker. Så I bliver opmærksom på det, og I bliver bevidste om det, og således I begynder at kunne få en valgmulighed. En valgmulighed for, hvad det er for nogle film, der skal køre ind i hovedet. En valgmulighed til at have det godt, få det bedre oftere og oftere. Og det andet trick er faktisk at kunne lave negative og dårlige film om. Så prøv et øjeblik nu, hvor du har fået den viden, du har, og læg mærke til, hvad sker der egentlig, når du tænker. Prøv at lægge mærke til, hvad det er for nogle tanker, hvordan de ser ud. Prøv at lægge mærke til, om du snakker med dig selv. Prøv at lægge mærke til, om der er lyd på. For eksempel, hvis jeg tænker på en ferie, jeg var på, så kan det være, at der var bølgeskuld, for jeg stod nede ved havet, og jeg kunne høre vinden susen. Og læg mærke til det sidste, vi ofte gør. Vi diskuterer, om det her det giver mening. Vi har en indre dialog, en snak med os selv. Så det der med, hvordan vi tænker, det er i virkeligheden ikke særlig kompliceret, fordi vi gør det hele tiden. Alle gør det. Men for at kunne knække stresskurven, hvilket er det, vi vil lære jer, så er det vigtigt at blive opmærksom på, hvad er det, jeg tænker, og hvordan tænker jeg. For kun ved at kende den struktur, kan vi faktisk virkelig gøre en forskel.